Det er ikke hver dag, at man skal have et skoleskema med på arbejde. Det er ikke desto mindre tilfældet for 12 ansatte i Ishøj Kommune. Projektet er, at der er en gruppe udenlandske medarbejdere her, som er hjemmehjælpere og som har nogle problemer sprogligt med at blive forstået, når de taler, altså mundtligt, af dels borgerne, som kan have svært ved at forstå deres dans, som har en anden, det har en anden rytme, og det har nogle andre betoninger. Det er den mundtlige kommunikation, der er i højsædet, men der står også andre ting på ønskelisten end sproget alene. At vi kan skrive, at vi er uden problemer, og vi bliver forstået uden at være usikker. Fordi mange gange, når jeg sidder og skal skrive avis til min chef eller til mine kolleger, så tænker jeg, bliver de forstået meningen med det der avis, eller lyder det helt forkert? Eller? Der er nogle af dem, der har problemer med at formulere sig skriftligt, så det kan blive forstået. Dels har de, der er deres ordforråd ikke stort nok, og dels så har de problemer grammatisk med at få bøjet ordene korrekt og sådan, og også med selve de ord, de anvender, når de skal fortælle noget, som gør, at der kan ske misforståelser. Jeg mangler i hvert fald meget skriftligt, men jeg synes, jeg har jo ikke så på besvær med at kommunikere, ja. Ja. Så der er ikke noget der. De 12 ansatte for hjemmeplejen er tilknyttet undervisningen i de næste 6 måneder. Deres sprog er jo godt, ellers var de her ikke. De skal sørge for, at borgernes medicin bliver rigtigt indtaget og den slags ting. Så selvfølgelig, de har et funktionelt sprog helt sikkert. Men der er brug for, at det bliver forfinet og forbedret. Og derfor er det her projekt kommet i stand. Det er Integrationsministeriet, der via en pulje, Ishøj Kommune har søgt, betaler for 70 timers dansk undervisning. Det er 24 gange af 3 lektioner, er det defineret til. Det strækker sig over lang tid, fordi det kun er én gang ugen, det her. Vi kan ikke regne med, at de når et fuldstændig korrekt, totalt forfinet dansk på 24 gange i et halvt års tid. Men det kan blive forbedret på forskellige parametre.